en mystisk fisk, der slikker sig om munden. Da Åge faldt i Kattegat på en dejlig sommernat, var hans tid oprunden. Åge faldt på bunden ned, der mødte Åge ålen. Og Åge sagde pænt goddag, og ålen sagde mm og æh, og smagte lidt på solen. Åge sagde, hør nu her, han var nemlig kilden. Bare fordi man tager et bad, skal man så blive til ålemad? Nej, du må nøjes med silden. Så svømmede Åge op igen, og med sig tog han fisken. For Åge ved, at ægte stål, åh nej, jeg mener stegte ål, er en lækker bisken. That's all, folks.